Den venter ved ruden, da Alba kommer til verden. Den følger hende overalt, indtil pigen bag hækken dukker op. Alba svigter sin fugl, og en dag er himlen tom. Hvor skal hun lede? Langsomt går hun blandt skumringens væsener ind i det ukendte. Hvor lang tid går der? Hun ved det ikke. En dag, en time, et øjeblik. Og så ud af ingenting hører hun nu den stilleste lyd i verden.